Jeg hedder Frederik Hedegaard. Jeg har startet mit eget rådgivningsfirma her på 1. november, der hedder FH Agro, og jeg arbejder med tilskud og maskiner, og så har jeg en forkærlighed for det her med logistik på de her kvægejendomme omkring foder, fordi der er rigtig mange penge at hente, og jeg synes, det er mega spændende. Da jeg så hørte, at Jakob skulle lave den her foderlade, og der også skulle være lovfod af, så tænkte jeg, at det er nok en god idé at lige prøve at få lavet nogle tidsmålinger på det her inden, så vi egentlig ved, at det er, vi skal forvente til det. Og det måde, som foder var lært på herovre inden, at det her det nu kommer til at køre i næste uge, det ligner nok noget af det, som mange af jer har derhjemme. Og uden at studere Jakob, så var det nok lidt dårligt, det han havde herovre, end det mange af jer har hjemme. Så der skulle gøres et andet under alle omstændigheder. Men vi prøver at lave nogle tidsmålinger på den måde, som det blev gjort på, inden det her det kom til at køre, og inden gang laden var blevet. Og det gjorde med, at jeg tog med over en dag, hvor det blev foder, og så var jeg med i 6 timer, hvor det foregik. Og i løbet af de der 6 timer, der fandt man den der foder herovre, der er gennem 65 forskellige øvelser. Det kommer nok en lille smule bag på, hvor meget det var, og hvor lidt det så egentlig skal optimere det. Hver eneste øvelse får der meget at hente i sådan en sag her. Det, som man gør her på Blæsbjerg, det er, at man blander en dagsmix, eller det gjorde man, det kommer man ikke, når det nye kommer til at komme, man blander en dagsmix. Der blander man så to tredjedele af det, som man er ude i fodersilo, og så blander man videre på den tredjedel, man har. Og så laver man 3 koblandinger på den måde. Så blander man bagefter til grundkøderne. Der blander man først et slags grundmix, man kører om og læser af til det ene hold, og så kører man om med mere majsen, så kører man om og læser det af til det andet hold, boldkører om. Og så blander man til kvierne, og det er lidt det samme, man læser også noget af herovre, så blander man mere foder i, og så kører man det til et kviejendom, der er 2-3 km væk fra, og læser af, og kommer tilbage igen, og læser af til de sidste kvier herovre. Og så den onsdag, hvor jeg var her, der blev der så også blandet et ugemix, hvor man blander fuldfodvogn helt bredfyldt af tilskudsfoder af alle forskellige slags, som man så læser af igen, og så læser man det i løbet af den næste uge, der kommer. Så det er sådan den øvelse, der har været herovre, og det er så det, vi har målt alle tiderne på både den ene og den anden, så vi ved præcis, hvor meget tid bruger vandet, og bruger traktoren, og bruger kummigeden og så videre. Man er så rigtig god til herovre at slå kummigeden. Så ud af de 6 timer, der kører kummigeden faktisk kun i cirka 3 timer. Den ene time af den er alt muligt andet, som bliver brugt, mens at fuldforvognen står og blander. Så det vil sige, at den kører over med uren til robotterne, den kan køre op med halv til en sprøjtemaskine, den kan køre op med halv til at kalde eller et eller andet noget i den stil. Så på den måde så får man udnyttet tiden rigtig godt. Hvis vi kigger på traktoren på fuldforvognen, så kunne det godt være lidt mere i stå, den er. Den har faktisk 1,5 time sådan en dag, hvor den ikke rigtig laver noget, den blander ikke, den står bare og venter og går. Så det er en lavt hængende frugt, som man kunne gøre, hvis man lige trådte lidt tilbage hjem med sig selv. Kigge lidt på, hvordan gør vi egentlig? Kunne vi spare nogle timer ved at slukke traktoren, når det er sådan, at det ikke skal blande? Eller kunne vi slukke kummigeden, eller noget af den stil? Det vi så har gjort herovre, er, at vi vil selvfølgelig rigtig gerne have lavet en tidsmåling på det her, når de lige har fået erfaring med at bruge det og se, hvor meget sparer vi så. Men det vi har gjort i stedet for, det er, at vi har pængt de øvelser ud, som vi ved med sikkerhed, der bliver væk med den nye foderlade her. Og så har vi sagt, at hver gang vi skal herover og hente det foder, jamen så tager det 3 minutter at køre over for fuldfoder, eller få tilskudsfoder og vand herovre. Og en af de ting, som overraskede mig lidt, tror jeg, det var, at det vandforbrug, der er til fuldfoderblanding her, var egentlig ret stor. Og det har man førhen lige i skålen i gummigeden. Og det jeg kunne se den dag, jeg var her, det var den ene dag, han kom til, eller en gang han kom tilbage til det, der væltede vand ud over det hele, der havde faktisk gjort det i et stykke tid. Og den anden gang han kom tilbage, der var der for lidt vand i skoven, så skulle han vente på det, og så skulle han måske bruge 1,5 skov. Så det vand tager rigtig meget tid. Så det er også noget, det vi ser frem til at få løst herude. Så for at det skulle være lidt mere anvendeligt og lidt mere fornuftigt for jer alle sammen, så har vi brugt nogle gennemsnitspriser til traktor og vand og kummighed og sådan noget, som vi har regnet økonomi på. Og det koster ca. 1,1 million at blande foder herovre om året. Og det er ved, at man blander selvfølgelig de her blandinger til køerne hver dag, så blander man kun 4 gulvkøreblandinger om ugen. Og så piller vi selvfølgelig den her ugemix og dagsmix, der piller det ud med det nye lag, der kommer til at køre. Og det vil vi så prøve at regne den økonomi på. Det er derfor, står bladet det her, for det er svært at huske det her til. Men når det nye kommer til at køre, så laver man 3 koblandinger, 2 boldkoblandinger, som så kun bliver lavet 4 dage om ugen, og så laver man til kvierne hver dag. Der kan spares ca. 300 timer om året på vandet. Der kan spares 450 timer på traktoren. Der kan spares 367 timer på fuldfodvognen og 233 timer på gummigeden med det her nye emne. Og det er så det, vi estimerer, og vi skal nok få det at høre, når vi får lavet en rigtig tidspunkt, så kommer vi til at skrive ud i ladet, hvordan og hvorledes det passer det, vi har gættet os til.
Men det betyder, at der er ca. 300.000 at spare med det her anlæg. Og så tænker I selvfølgelig alle sammen, Katswasser. Og det er jo et svært spørgsmål, fordi vi har ikke alle faktorer. Men huset her har kostet lige knap 4,5 millioner. Og nu er det jo ikke sådan, at I skal tænke, jamen 4,5 millioner, det er jo godt mange penge, det er ikke 300.000 ikke for. Men herover skulle der have været brugt i hvert fald 1,5 million på at lave en eller anden foderlager i forvejen. Så de 300.000 er sådan set til at forrente cirka 3 millioner, så det her hus har kostet ekstra end det, vi har forventet. Og der skal I huske, at noget af det, som ikke er regnet væk i de 300.000, jamen det er foderagtighed, som kommer med det her anlæg. Og det er jo sådan, at hvis man får mere mælk ud af at have mere tilskudsfoder i sin blanding, fordi man nu kommer til at tippe skovlen lidt for hårdt, så er det noget galt med ens blanding. Så hvis blandingen passer, så skulle vi til det her med, at foder præcision bliver bedre, så skulle jeg give en besparelse. Men den er ikke regnet med det her. Så er der egentlig det her, som Kurt snakker omkring foderhygiejne. Det kommer også til at blive et issue. Der er et europæisk foderhygiejne-direktiv, som man faktisk skal holde øje med, og det kniver nok lidt med nogle af de anlæg, vi har omkring i dag. Så det kommer vi til at forholde os til for så længe. Og så er det selvfølgelig, vi forventer, at der er ingen udsmid med de her siloer her, fordi huset er tæt, og det er lukket anlæg, så det skulle gerne være sådan, at det ikke har noget spil. Så det, jeg gerne vil have, at I husker at tage med herfra, det er, at det er meget, meget, meget tydeligt, når vi tager de her tidspunkter, at plads og gode adgangsforhold til alle de steder, hvor I har fået ligge, det er rigtig vigtigt. Det er vigtigt at have det samlet, sådan at det er til at komme til. Så er det her med store mængder vand, det er også rimelig vigtigt, hvis I blander det i, fordi det er noget, der tager tid at vente på. Og så er det vigtigt at få placeret de her fodmidler rigtigt, fordi vi kan se, hvor meget det fylder, når man skal op og hente noget i en halv op bagved. Og så synes jeg, at I skal gå hjem og så lige tage et par skridt væk fra jeres egne systemer af, og så prøv at kigge på det kritisk udefra, og ligesom se, hvor er det, vi kan hente nogle lavthængende frugter. Kan vi slukke motoren? Kan vi spare nogle timer? Og der er rigtig, rigtig mange penge at hente i det her. Og det synes jeg, at I kunne lige så godt tage og godt selv en indsats på. Hvis der er nogen her, der gerne vil dykke længere ned i det her, og gerne vil arbejde med det, så laver jeg nogle lærergrupper her i løbet af i år, hvor det er, vi kigger på sådan noget som det her anlæg, vi kigger på selvkund og fuldfodvogn, og hele den her del af logistik. Fordi der er så utrolig mange penge at hente. Så hvis I kunne tænke jer med det, så kommer I bare forbi i løbet af eftermiddagen, så kan vi snakke med jer, så der ikke er meget. Og det sidste, jeg lige skal huske at sige, det er, nu kan være, at I tænker, hvor mange anlæg er der den her. Og Kurt og Mike mener, der er måske 12-14 anlæg af den her slags i Danmark, og så nogle afarter heraf. Men I skal huske, at al den teknik, der står her, det er jo helt det, som alle har på et svineejendom, der laver hjemmebatteri. Og der er det vant til at håndtere meget, meget større mængder, så det er kendt teknologi, og vi ved, det virker, så det behøver man ikke at være bekymret for.